ikke sige, at det er for alle, men for en del af dem, der kommer, der er det ofte, at kommunen siger, nu får du den her chance, og hvis ikke du kan finde ud af det, jamen, så kan vi ikke hjælpe dig. Et skib er for mig det mest geniale værktøj, man kan få. I et skib, der kan du illustrere hele verden. Ikke? Også, og når først du er ude at sejle, så er verden lille lige pludselig. Du har ikke så meget at forholde dig til. Jeg bor på Skåneren, Jylland, som er et sted for unge med ADHD, som har haft det svært. Ikke rigtig kunne i skolen. Er blevet svigtet lidt af dem derhjemme, men også af lærere og alle de andre sociale mennesker. Ja, bare lad gå derop. ADHD, det er med følelser, det er det svært. Man reagerer mere på følelser, end andre folk de gør. Hvor andre folk de normalt vil græde, der vender det sig egentlig også til vrede i stedet for. Når vi skal ud og sejle, så bliver jeg glad. Der er ingen larm. Du er dig selv, der er ude på vand, så helt alene. Frisk luft og kun vandets lyd. Det er dejligt. Det giver en ro i kroppen. Dagligdagen er en forudsigelig og struktureret dagligdag. Med den struktur, som automatisk eller helt traditionelt er i et sejlskib. Med skipper og styrmænd og dæksfolk. Og det tror jeg er rigtig godt for de her drenge, fordi det giver forudsigelighed og en tryghed i hverdagen, at man har den struktur ombord i skibet. Det startede med at komme ind i en dårlig vennekreds, og det startede sådan lige så stille med 7. klasse, med at stjæle scooter, og det udviklede sig så til, at jeg også begyndte at ryge hash, og så fik jeg en voldsdom, som gjorde, at jeg skulle på en afvinding, og derefter så skulle jeg så på det her projektskib. Det jeg vil med det er at hjælpe de her drenge, som har de problemer, ikke? Og så går ud i samfundet og har det rigtig skidt, fordi de ikke får den hjælp, som de egentlig skal have sådan noget. Jamen, jeg er svært ved at koncentrere mig, så jeg er svært ved at styre mine følelser. Så er jeg meget aggressiv, så jeg er også svært ved, og jeg har et stort temperament i forvejen, så det gør det bare endnu mere. Lærer de os liv på en anden måde. De holder os lidt væk fra det, hvor vi kommer fra, det vi er vant til. De hjælper os. Når vi laver noget, så skiller de sig ikke ud. Vi får ikke nogen konsekvens ud af det, men alligevel så det, de siger, det ryger ind på en anden måde. Vi har typisk en dreng i 1 år og så op til 3 år. Og der sker altså rigtig, rigtig meget med dem. Der sker det, at for det første så får de meget større selvværd. Deres selvværd, det vokser jo enormt, når de er ombord på sådan et skib som det her sammen med nogle voksne, som gider at være sammen med dem. De ved godt, på hvilken side af loven de skal være, hvad de må og hvad de ikke må. Men det overordnede målsætning, det er, at de kan gå herfra og gå ud og klare sig selv i livet. Gå ud og tage et stykke arbejde og leve et normalt og sundt liv. Det er målsætningen. Lige nu er jeg bare glad for at være her, så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bagefter. Men noget med noget smed eller kok, et eller andet. Det kommer, når det kommer.